Hej. Hej. Lasse, mange tak for, at du kom med mig på min YouTube-kanal om de danske sprog i de danske kirker i Sydslesvig. Bor du i Sydslesvig? Ja. Altså, hvis du spørger, om jeg bor i Sydslesvig, så bor jeg det nu. Jeg er vokset op i Danmark. Ja. Og jeg er vokset op med det danske sprog, ja. Og hvorfor flytter du til Sydslesvig? Jamen, jeg synes, at det er et dejligt sted. Jeg synes, at der er mange mennesker, som kan få glæde af, at der er nogle præster her, der taler dansk. Ja. Det vil jeg gerne være med til, og gerne støtte og være en del af. Taler du dansk hver dag? Ja. Kirke og på andre steder også? Ja, når jeg har kontakt med skolen. Danske skoler? Ja, den danske skole eller biblioteket. Der er det jo klart, at jeg taler dansk. Og i Sydslesvig, der er der jo et tæt samarbejde mellem kirken og skolen. Der kommer skoleklasser herop, og vi taler om forskellige ting, om kirken og andre ting i forbindelse med kristendommen. Jeg deltager også ved gudstjenester med skolen og andre ting. Så der er et sted, hvor jeg naturligt taler det danske sprog i medborgerhuset ved møder. Og så er en butik her, et eller andet sted her, og så som taler dansk også? Hvor så støder på folk, der taler dansk. Ja, det kan være i mange forskellige sammenhænge. Jeg havde ikke været her mere en uge. Jeg havde inviteret familie fra Danmark til at komme og til min første gudstjeneste her. Så bagefter skulle vi købe noget mad. Og så står vi og snakker på dansk. Hvad vil vi købe? Og så siger ekspedienten til ham, der står i butikken, siger han, nå, I taler dansk. Ja. Hvad vil I have? Det sker også, ja, selvfølgelig. Det er meget samarbejde mellem mange danske organisationer i Egenfødte. Ja, vi altid holder tæt sammen og hjælper hinanden. Ja. Holder tæt sammen. Ja. Og sørger for, at vi sammen har et godt samfund. Og det gælder for biblioteket og skolen og medborgerhuset. Fællesskab, ja, nemlig præcis. Ja. Det er vigtigt. Er der mange mennesker, som taler dansk i Egenfødte? Jeg vil ikke sige mange, men der er en del. Ved du, hvor mange mennesker, som taler dansk her? Jeg kan ikke sige det helt præcist. Jeg tror, 1000 måske? Ja, 1000 måske. 2000 måske højt sat, men i hvert fald 1000. Ja, det er et måske. Der bliver jo ikke ført nogen statistik. Ikke nogen statistik? Nej, det er der ikke. Så, og der er nogen, der kan meget, og der er nogen, der kun forstår det. Kun forstår, ikke taler? Hvis nu for eksempel, at der er nogen, der har vokset op med dansk, gået i dansk skole, så bor de et andet sted i Tyskland nogle år, eller arbejder kun med tyskere osv., bliver gift med en, der kun taler tysk, så lige pludselig, så har de glemt, hvordan det er at tale dansk. Det sker. Ja. Og der er måske nogen, som har anden forbindelse med det danske samfund, har giftet sig ind i det, og så forstår de det danske, og de kan måske også komme i kirken her, men de er ikke så glade for at tale det. Mange tak for dig kom på min YouTube-kanal om det danske sprog i danske kirke i Slesvig by. Og tak fordi du kommer her og besøger os i vores moderne kirke her i Slesvig. Afholdes gudstjeneste i de danske kirke Slesvig by på både dansk og tysk, eller kun på dansk? Vores gudstjenester, vi er jo det danske mindretal, og vores gudstjenester er på dansk. Men der er jo nogle situationer, hvor folk har inviteret familie, andre, som ikke forstår dansk. Det er for eksempel ved konfirmationer, ved dåb og ved begravelser. Og der holder vi noget på tysk. Vi laver som regel lige et lille resumé på tysk. Men det vigtige del af det, der hvor det er selve ritualet, det er på dansk. Og kommer du til gudstjenesten om søndagen, så er det på dansk. Nogle gange har vi lavet en oversættelse på tysk, for ligesom at hjælpe dem, som ikke er så helt så gode til dansk. Okay. Hvor taler alle kirker gerne her dansk? Alle, nogen en lille smule, og nogen rigtig meget. Vi har jo nogen, der har lært dansk som deres andet sprog, som er vokset op i tysk, og har sat deres børn på danske skoler, og så selv derigennem har lært dansk. Og de foretrækker, ikke? Altså, så for dem er det jo selvfølgelig et tillært sprog.
Og så er der nogen, der er flyttet herned fra Danmark, og så er der nogen, der er vokset op i det danske mindretal. Så det er meget forskelligt, men alle forstår dansk, fordi det har jeg lært. Så er det spørgsmål om, hvor gode de er til at tale det. Og det er sådan meget med forskel. Men alle forstår dansk. Alle, som kom her for Guds tjeneste, forstår dansk. Ja, mere eller mindre. Jeg ved, der er også nogen, som går til dansk gudstjeneste, fordi det hjælper dem til at lære sproget. Så det her, det er jo en måde at få hørt dansk på, og få øvet og finde ud af, hvor god er man. Så når man sidder derhjemme og lærer... Læse. Afholdes god tjeneste i den danske kirke i Egersø. På både danske og tyske, eller kun på danske? Hovedsproget er dansk. Okay. Jeg kunne holde en gudstjeneste kun på dansk. Men ofte gør jeg det, også har visse tyske elementer i. Og det er fordi, at der kommer en del her, som måske ikke er så dygtige til dansk, og som gerne vil være med. Det kan være tyske ægtefæller til nogen, der taler dansk, så kommer de gerne med, og så inviterer dem og siger, så siger jeg lidt på tysk også. Der er mange mennesker, som kommer her, ikke taler dansk. Kun nogle få, men der er nok til, at jeg synes, vi lige skal byde dem velkommen og sige, at I må godt være her, og at nu skal vi... Når vi læser op fra Bibelen, så læser jeg op på dansk, og så læser jeg evangeliet, det vil sige vores hovedtekst op, først på dansk, og så bagefter på tysk. Så alle ved, at det her det er ligesom hovedbudskabet i dag. Prædiker jeg for menigheden, og så slutter jeg af med at sige lidt på tysk om, hvad det var, jeg sagde på dansk. Så hvis jeg siger, lad os bare sige, at prædiken er 15 minutter, kvarter, 20 minutter, så siger jeg måske 5 minutter på tysk om, hvad det var, jeg sagde. Og det er fordi, så ved jeg, at så har alle forstået det, også dem, der måske, som måske ikke kan forstå dansk. Og hvis der er en begravelse, oversætte i andre tyske religiøse tekster til dansk. Vi har gjort det med nogle salmer, hvor vi siger, at det er tyske kernesalmer. Det vil sige, at det er så vigtige tyske salmer. Og vores menighed, som jo også nogle gange går i tysk kirke, kender de her salmer på tysk, hvor vi så har sagt, nu prøver vi også at oversætte dem. Så de var en del af den her dansk-tyske salmebog. Men ellers så er der jo nogle tyske udtryk, som vi bliver nødt til at oversætte til dansk. Nu skal jeg have en begravelse om ikke så længe, og der hedder det på tysk Trauergemeinde, og det er et ord, vi ikke rigtig har på dansk. En sørgende menighed. Og i det tilfælde, der bruger jeg ordet Trauergemeinde, fordi alle forstår det. Og jeg kan ikke rigtig oversætte det til dansk. Oversætte i andre tyske religiøse tekster til dansk. Der er jo sådan, at den danske kirke er jo det, man kalder for en evangelisk lutherske kirke. Og Martin Luther var jo tysker. Jeg var i tysk. Ja, og det er jo klart. Derfor betyder mange af de her tekster jo rigtig meget for os. Men selvfølgelig, og de er oversat fra tysk til dansk. Eller fra latin til dansk, som jo også Luther jo rent faktisk skrev oprindeligt, ikke? Så når noget skrevet på tysk og noget på latin, som jo var sproget, det man brugte, når man var lært. Er der mange tyske tekster oversat til dansk? Det vil jeg tro ellers. Men man kunne sige det på den måde. For os er det jo, at Bibelen jo det vigtigste. Den er jo hverken skrevet på tysk eller dansk oprindeligt, men på græsk eller hebraisk. Så der er vi allerede oversættelse. Men og så kommer jo vores bekendelsesskrifter, som jo på det tidspunkt blev beskrevet på latin, men mange af dem var jo tyskere, blandt andet Martin Luther. Og der er det selvfølgelig også, at det har jo været utrolig stor betydning for den danske kirke gennem årene. Læs, udover sprog, hvad er forskellene mellem danske kirke og tyske kirke? Jeg har allerede på et tidspunkt snakket om, at vi synger meget. Vi er fuld af lovsang og her i kirken. Og jeg tror også, at vi er mindre formelle, mere
afslappede, og så betyder fællesskabet rigtig meget. Ja. Når vi kommer her i kirken, så går menigheden ikke bare hjem med det samme. De bliver og snakker sammen, får en kop kaffe, og fællesskabet er vigtigt. Så tror jeg, og jeg bliver altid sammen med dem og snakker osv. Der er meget, meget kort afstand mellem præsten på den ene side set, og menigheden på den anden side set. Jeg snakker med dem og hører om deres hverdag, om deres problemer eller deres glæder i livet. Og det er ikke fordi, jeg ikke også tror, det sker hos den tyske kirke, men afstand mellem menneskene i kirken og mellem mig er måske mindre end den tyske kirke. Og jeg ved det ikke, måske lidt gladere. Det er mere, når det gælder fællesskab. Ja, det tror jeg. I danske kirke. Hvor du sagde tidligere, at I synger Grundtvigs salmer i kirke. Ja. Kan du vise mig nogle tekster, nogle Grundtvigs salmer? Grundtvigs salmer. Ja, Grundtvigs salmer. I den her salmebog har man jo kun taget sådan de vigtigste salmer med. Fordi der i vores almindelige salmebog er der næsten 800 salmer. Og når de skal oversættes til tysk, og på en måde, så du også kan synge dem, så var det et lidt for stort et arbejde. Men den første Grundtvig-salme, vi møder her i, det er for eksempel: Giv mig, Gud, en salmetunge, så jeg for dig kan sjunge højt og lydeligt. Så jeg føle kan med glæde. Sødt det er om dig at kvæde, uden skrømt og svig. Og det er jo sådan lidt gammeldansk, ikke? Men en tunge, der kan synge salmer, så vi kan synge højt og flot og føle glæden. Læs. Synge i Grundtvigs salmer i den danske kirke i Eggenførde. Det gør vi. Vi synger jo salmer fra hele den danske salmetradition, og også mange Grundtvigs salmer. Det er altid vigtigt at kende sin historie. Ja. Den kirke, vi kender som den danske kirke i dag, og det danske samfund meget dybt. Så ja, vi synger også Grundtvigs salmer her i den danske kirke i Eggenførde. Jeg tror, at det er meget vigtigt at synge Grundtvigs salmer i danske kirke for at lære om danske historie gennem det danske sprog. Ja, og det danske sprog, ja. Men Grundtvig er en blandt mange danske salmedigtere, som har påvirket menneskers måde at tænke på og leve på gennem mange hundrede år. Og det er helt naturligt, at salmesangen i kirken betyder meget for os. Altså, vi synger meget, og vi kan godt lide at synge, og vi synger mere end for eksempel i den tyske kirke, det er helt sikkert. Ja. Og det kan dem, der kommer her, godt lide. Og det er sådan, at man kan sige, at det er jo en lovsang, som jo fylder os, når vi holder gudstjeneste sammen. Hvor hvis vi sidder bare og lytter og bare hører, så er vi ikke med på samme måde. Men når man synger med, det er en vigtig del af kirken her, at vi kommer her ikke blot for at komme her og være mig selv, men for at være sammen. Ja, og derfor er det vigtigt at synge, og derfor er det også vigtigt at synge de gamle salmer, Grundtvig blandt andet. Også fordi, at det jo, man kan sige, for Grundtvig var netop det fællesskabet, det vigtige, det bærende for os. Ja. Bo, kan du fortælle mig lidt om det danske kirkehistorie i Slesvig by? Ja. Menigheden blev startet i 1927, så vi har faktisk i år 98 års fødselsdag. Og den startede nede i Slesvighus, som er sådan et fælles hus for alle danske, som blev købt der i begyndelsen af 20'erne. Og så holdt man gudstjeneste dernede. Omkring i 60'erne overtog man den her. Det er en gammel skole, som vi kan se. Den er lavet i 58, og den blev så for lille, da man byggede en ny skole herop.
Og så fik vi som menighed lov til at overtage den her præstebolig ovenpå, menighedssal, som vi lige har siddet i, og kirkerummet. Og for 4-5 år siden gav AP Møllerfonden en masse penge til at få renoveret hele vores kirkerum, som er blevet helt nyt og flot og fantastisk. Vi har en lille menighed her, der er ca. 350 medlemmer her i Slesvig med danskere, og vi skal selv holde huset. Yeah. Min løn Yeah. bliver betalt udefra, men alt andet skal vi selv betale.